Så er der kæden. Så er der kæden. Det er jo også rimelig væsentligt. Den her, den har, det er faktisk originalkæden. Det er ret utroligt. Ja. Det er også helt ny. Den er også fra 81. En måde, man kan tjekke sin kæde på, er for det første, så, hvor stram den er, hvor beskidt den ser ud osv. Men man kan også lige hive her i de her to led, når den står her for enden. Hvis du kan hive ud i dem, og der er noget slup den her vej, så er den typisk slidt. En ting er, at man kan stramme kæden og løfte de der par centimeter, man skal kunne, eller tre. Og hvad er det, man gør med kæden? Der tager man simpelthen, når den står så for neden her, så hvis du lige løfter den sådan her, ja, så skal den kunne løftes cirka den her afstand, som vel er en 2-3 centimeter. Så den her kæde, den er perfekt? Den her kæde er fin. Det skal lige siges, at der kan være lidt forskel på det. Hvis det er en offroader, for eksempel en høj offroader, den skal have meget mere slag i kæden, end sådan en gademaskine her skal have. Det er klart. Og hvis man nu skal stramme den, så er der noget andet, man skal tage hensyn til, ikke? Jo, altså der er nogle kædestrammer her. De fleste motorcykler, de ser sådan her ud, hvor der sidder en bold, der kan ligesom trække baghjulet tilbage. Nogle har også sådan en offroader, typisk har sådan en, man kan dreje. Men det, der er super vigtigt, det er, at man får hjulet lige. Og de fleste kædestrammer har sådan nogle små mærker. Så det vil sige, at det der med hjulet lige, det du mener, det er, at den skal være ens i begge sider? Ja, altså at kæden er fuldstændig parallel, eller hjulet er helt parallelt med kæden. Ja. Og der er typisk nogle mærker i kædestrammeren, så man kan se, hvor den er. Så man løsner baghjulsakslen? Man løsner baghjulsakslen, og så er der nogle gange en kontramøtrik her, man løsner. Og den lille møtrik. Og så kan man ellers skrue den her ind og ud, alt efter, om til det skal frem. Passer. Lige præcis. Jeg plejer faktisk at bruge en skydelærer til at måle, ja, men det, afstanden derind til. Ja, men det kan være farligt, fordi på gamle maskiner, der kan nogle gange være skiftet bolde, eller man kan have gjort et eller andet. Så derfor så kan jeg godt lide, at man går efter stregerne eller måler. Men man kan også sætte en skinne på hen og tjekke, og man kan gøre alt muligt. Men og altså, når så pengene passer, så spænder man bare. Så spænder man, ja. Og så skal kæden gerne være som den her 3 cm cirka. Smukt. Nu tjekker vi lige rørene på den her også, tændrørene. Det foregår egentlig simpelt. Amen. Lad os tage en af gangen, så I får byttet rundt på noget, hvis jeg har mange cylinder. Men ellers så... Nu bruger jeg den originale, faktisk. Der var et dejligt lille kit med. Men det er en god idé at købe en tændrørsnål, der passer til de tændrør. Lige nøjagtigt den her Honda, den har sådan nogle ret tynde rør. Så kigger vi lige på det her. Altså, det er jo... Det er også rimelig nyt. Det er lidt sort her i kanten. Det må gerne have sådan en lysebrun kulør. Så ved man, så har den det bedst. Så er det, blandingen... det trænger ikke til at blive skiftet? Nej, det gør det faktisk ikke. Det er faktisk ret fint. Men det igen, nu er vi også på en motorcykel, der ikke har kørt ret meget. Grunden til, at det måske kan være en lille smule på den sorte side eller mørke side, det er, at den kun lige har været startet op kort. Altså mange korte ture. Det er sådan med alt sådan noget service, olieskift, tændrør. Hvis man kører rigtig lange ture, så holder det faktisk længere, fordi så når det at brænde sig selv rent, og olien den når at blive god varm, og en eventuelt kondens og sådan noget, det forsvinder. Det, der er vigtigt på et tændrør, det er, at det ikke er sort. Det må det ikke være. Det må heller ikke være hvidt. Jo, hvis det er hvidt, så tyder det på, at det har været varmt. Og det må det heller ikke være. Det skal være sådan lysebrunt. Men så igen, mange små ture gør det sort. Det kan man rense med en stålbørst. Og så er der det her lille gap herinde. Jeg ved ikke, om man kan se det lille hul imellem den elektroden der og, ja, og den her elektrode. Det skal være cirka 0,7. Nu det rør, det er fuldstændig lige spot on, ved at tro. 0,7 mm? Ja, typisk. Altså, det er sådan, og hvordan måler man det? Jamen, det gør man med et søgerblad, hvis man har det. Der sidder sådan en ring hernede, sådan en pakning er det faktisk. Ja. Som pakker mellem motoren og tændrør, eller topstykket og tændrør. Når man køber et tændrør, så jeg ved ikke, om I kan se, at det er sådan dobbelt, der er to. Jo. Ja. Det vil sige, at den er lidt tyk, når man får det. Så når man skruer nye tændrør i, så kan de faktisk lige tåle at blive strammet lidt mere, end når de har været i. Når de har været i, ja, fordi så bliver den klemt lidt sammen. Men nu kan jeg se, at du sidder med en nøgle og en lille jernstang. Der er vel lidt andet begrænsning for. Ja, det er der da. Det er der da også. Og man har også liggende i fingrene. Altså det hele det med måde. Altså man skal stramme, men ikke så det sortende for øjnene. Men ikke en topnøgle, men... Nej, det skal man ikke. Så det er sådan lidt... Nu er det her frisk, så kan man ligesom mærke det, fordi det er et brugt tændrør, og så skal det ikke... Så behøver vi ikke at stramme det helt så meget. Ned til, hvor man skruer det med fingeren, og så skal det vejle nærmest rundt en halv omgang. Ikke? Ja, så kan man sådan lige med sådan tommelfingeren, så man ikke bare volder til, men så man kan mærke, så sidder det, hvor det skal. Men havde det nu været nyt, så kunne det godt have taget lige en kvart omgang mere. Og så kan man lige inspicere dem her også, lige se, at der ikke er fugt og vand deroppe, og det ser nogenlunde ud, og det er tørt, og der ikke er brud. Og
Det ser sgu meget fint ud. Sådan. Nu den her gamle Honda. Den har stadigvæk sit originale værktøjssæt, som er sådan lidt. Men det er godt, vi en snæver vending. Men det jeg lige fandt ud af, det var, at der faktisk er en... der ligger søgerbladet. Der ligger simpelthen et søgerblad på 0,7. Så det passer til tændrøren. Så det kunne vi sådan godt have tjekket, men der kan I se, det er sådan lidt et visitkortstykkelse eller noget af den stil. Nu har vi tjekket bremser, olie, batteri, kæde, tændrør og lyset. Det kan I sgu nok godt finde ud af at tjekke. Det vil jeg bare se om alt lyset. Det er bare om alt lyset. Og hornet virker og bremselys. Lige og... præcis. Alt det. Der er lige en lille ting. Justere nærlys. Det skal jo ikke blænde. Så hvis man tager en tommestok for eksempel, eller noget andet, det behøver ikke være så kringlet. Altså en pind med en streg? Ja, en pind med en streg, hvor du kan da bruge din egen krop, jeg tror. Faktisk sætte stille, stille foran her. Så ved man, at nu den her for eksempel, så sætter man lige en finger der, hvor man kan se lyskeglen. Der. Man kan også se det på tommestokken. Og så skal den faktisk falde en centimeter for hver meter, du flytter den her pind ud. Så hvis man for eksempel har en husvæg, så skridter man lige 5 skridt op, så ved man, så er der cirka 5 meter. Så skal den her lyskegle, der hvor den starter, den skal så være 5 centimeter lavere henne ved væggen, end den er henne på motorcyklen. Easy peasy. Og justere det, det er jo rimelig simpelt, det er, at du vipper din lygte. Der er selvfølgelig nogle kåbemodeller eller motorcykler, hvor lygten sidder fast eller inde bagved noget, men så er der typisk en skrue, man kan justere på. Der er typisk 2. En, der justerer lygten den her vej, og en, der justerer den anden vej. Men i det her tilfælde, der vil det være de der... Der er det simpelthen hele lygten, man tager lige og løsner herude i siden. Nu sidder de inde bag nogle reflekser. Men det er hele lygten, og så kan man vride i hele lygten. Løsne dem, vride og stramme. Okay. Og det gør man så igen, så det passer med den falder 1 cm per meter cirka. Nu har vi gennemgået de basale ting. Der er selvfølgelig noget kronerørslør og hjulslør og alt muligt andet, man kan tjekke også, det er klart. Men det er de basale ting. Nu går vi ud fra maskinen af nogenlunde, så vi har tjekket de her ting. Dæktrykket skal vi også lige tjekke selvfølgelig. Det ligger på fra 7,28 til 0,30 på de fleste motorcykler. Men tjek igen med din dæk og mærket og alt det der. Hvis du har custom dæk og sådan noget, så kan det være, at det skal være lidt anderledes. Det er ligesom dem her, der står der, for eksempel, nogle lidt større. Den har fået lidt. Men det bliver opgivet både af fabrikanten med dækket og motorcyklen. Ja, lige præcis. Men jeg vil sige tak for hjælpen, Jesper. Det var sgu så lidt. Vi har lavet det her som en generel ting, og der er selvfølgelig lige så mange variationer, som der er motorcykelmodeller. Så derfor, som Jesper siger, er det en rigtig god idé at anskaffe sig en Haynes-manual eller en Climber-manual, eller hvis man kan få fat i en original værkstedshåndbog fra fabrikanten. Men håber, I kunne bruge det til noget.